Et mylder af unge mennesker med mobiltelefoner, bærbare computere, sprudlende idéer og lyst til diskussion har indtaget Saxil Strand for en dag. På Saxil Strand holder vi af dialog og udvikling af tilbudene. Derfor har vi blandt andet samarbejdet med sundhedsuddannelserne på VIA University College i Aarhus. De studerende besøger Saxil Strand for at se på forholdene og høre om tilbudene til de mennesker, der besøger Saxil Strand for at komme sig efter en operation, blive genoptrænet, nyde samværet med andre, spise god og sund mad, høre et foredrag og nyde naturen med skov og strand lige uden for vinduerne. Dem, som kommer her til Saxil Strand i dag, det er modul 5 studerende. Det vil sige, at de er en tredjedel ind i deres uddannelse, sådan cirka. Og dem, der kommer her, det er hele det sundhedsfaglige højskole. Det vil sige, at det er fysioterapeuter, ergoterapeuter, bioanalytikere og sygeplejersker. Vi har også noget, der hedder ernæring og sundhed, men de sidder over den her gang. Og så har vi taget nogle bygningskonstruktører med som alternativ til det. Det er en spændende cocktail, hvor de studerende fra den sundhedsfaglige højskole har en chance for at spejle deres faglighed over i en helt anden type studerende, som bygningskonstruktørerne er, og selvfølgelig også omvendt for deres vedkommende. Det, som vi gør her på Saxil, det er, at vi tager dem ud af deres normale vante omgivelser, og så placerer vi dem hernede, hvor der er skøn natur, og så er der samtidig også den didaktiske overvejelse, at man kommer til at arbejde koncentreret med det, man skal, frem for at man bliver forstyrret ude på campus, hvor der er rigtig mange andre tilbud, som måske kan forstyrre en lidt. Og grunden til, at det er vigtigt for os at arbejde uforstyrret, er, fordi vi har en udfordring, der er formuleret hernede fra Saxil. Hvordan er det, vi kan fremme stedet her i forhold til det tilbud, som nu ligger til ældre, der benytter det. Og det har vi så spillet bold med de studerende. De arbejder så med det her igennem 3 uger, sådan et intensivt forløb, hvor det er med den innovative tankegang, som er det styrende i processen. Så formålet er egentlig at kunne slutte af med at aflevere et idékatalog eller nogle bud på, hvad kunne Saxil gøre i forhold til at skulle fremme stedet her, så det fremstår attraktivt for ældre. Undervejs snakker de studerende i grupper med Saxil Strands sundhedsfaglige personale og den daglige leder om hverdagens udfordringer og hvordan de aktuelt løses. Prøv lige at tænke den første proces med. Det giver hen ad vejen de studerende nogle idéer og tanker, som senere hjemme i Aarhus skal bearbejdes. Undervejs snakkede vi med Teresa Terp, der studerer til sygeplejerske, om hendes indtryk. Det jeg egentlig havde forventet var, at det var sådan et ret småt sted, så da vi kom ud, så blev jeg ret overrasket over, at det var så stort. Jeg synes, det er meget flot, og jeg synes, det virker meget indbydende, når man kommer ind. Men altså, hvis jeg sådan skal fortælle om lidt noget, der undrede mig, så undrede det mig lidt, at der ikke er et køkken, som de sådan kan lave mad i. Fordi jeg tænker, at de har sådan nogle vægttabskurser, hvor jeg tænker, at en stor del af det at være på sådan en kursus er at lave noget sundt mad. Og der har vi snakket lidt om i vores gruppe, for ligesom at komme med nogle idéer til, hvad man skal ændre det. At det er det her med, at man lærer at lave noget mad dernede, og så kan man lave sådan nogle kurser, hvor man kan komme med ud og handle ind, for ligesom at få nogle nye idéer til, hvad for noget skal jeg vælge, når jeg står med 2 ting, der ligner hinanden. Hvad er så det sundeste alternativ? Og så det med at prøve at komme ned i et køkken og ligesom få en succesoplevelse og sige, okay, men jeg kan faktisk godt finde ud af at lave det her mad, og det smager faktisk også godt, og salat kan godt være spændende. Fordi det kan ligesom være sådan en motivationsfaktor til, når man kommer hjem og ved, jeg kan godt finde ud af det her. Efter godt en uges videre arbejde med indtrykkene, vil de studerende mødes med repræsentanter fra Saxil Strand for at fremlægge de idéer, de er blevet enige om. Det glæder Saxil Strands ledere så meget til. De der studerende, de kommer med nogle vinkler på nogle ting, som vi slet ikke havde regnet med. Så sent som i dag, der har det faktisk været sådan, at der var en studerende, der kom med en hamrende god idé om, hvordan man kan rekruttere unge frivillige herud til Saxil Strand. Og der må jeg så også indrømme, der griber vi fat i den unge og siger, du kan få et job her, og med at skabe noget frivillighed i Saxil Strand med de unge fra VIA Universitetet. For vi vil meget gerne have fat i de unge, der studerer på VIA Universitetets sundhedsfaglige retninger. På den måde, så får det bliver en win-win situation for os alle sammen. Og så tror jeg også, at de studerende får en rigtig dejlig dag ud af det. Det er jo altid skønt at komme til Saxil om foråret.